Wow. Hold kæft, hvor står der mange mennesker i kø der. Det er utroligt, at det er så mange mennesker, der laver sig. Det er så min kø. Det er mig, der skal over og signere til den kø. Det er Linse Kesslerstanden. Hej. Hej så. Hold ferie, hvad der mange her. Hvad hedder du? Jeg hedder Annie. Uden E. Det var så forfærdeligt, og jeg kunne se lang, lang køre mennesker. Åh, tænkte jeg, det her, det... Hvorfor er jeg her? Det tænkte jeg. Ja. Puh, kom nu, Nokke. Ej, må det kan du ikke sige til mig. Jo. Må du ikke sige, kom nu? Ja, det gør jeg. Kom nu, du står og venter. Jeg med Kirsten, ja. Nå, okay, men så snart du med Kirsten. Kan du ikke sådan gøre det lidt hurtigt? Hørte du fortælle hele din livshistorie, hver gang du skulle din navn? Siger I navnen, hvem det er til? Alice? Alice. Kom nu, Nokke. Det er du ikke tid til. Nej, hun bliver aldrig færdig. Aldrig. Så vi er klar. Kom så. Jeg tænkte, det er bare løgn. Mobber, det gør du simpelthen ikke. Og jeg bliver så flov indeni, for jeg får helt sikkert også røde kinder. For der står bare en kø den vej. Jeg kan ikke engang se enden af køen. Af glade mennesker, der står med... Nogle står med én bog, nogle står med to, nogle står med syv bøger. De skal have signeret. Det er bare typisk mobber. Hun er altså bare så kold i røven. Det er hun altså.